Her ser du vores tibetanske syngende skål. Skålen er jo, som det fremgår af det, oprindeligt fra Tibet, og de fremstillede dem af 7 forskellige metaller. Det gav jo så en tone, der holdt utrolig længe, og med en utrolig ren klang. Meget fantastisk at lytte til. Jeg vil nu prøve at demonstrere de muligheder, der er med en syngende skål. Den ene er, at man bruger denne pind her til udelukkende at give et let slag på kanten. Man vil kunne høre, hvor længe den er om at klinge ud. Den holder meget, meget længe, den tone. De bruges oprindeligt til meditation, til space clearing og andre spirituelle formål. Selvom tibetanerne jo nok vil sige, at de bruger dem også til mad og opbevaring af mad. Mere for at holde deres egne ritualer lidt skjult for omverdenen. Nu vil jeg så forsøge at køre den her pind rundt om kanten, og jeg kommer derhen. Det kræver ikke meget øvelse at kunne gøre det. Når der nu kom de her skramlende lyde ind imellem, er det udelukkende, fordi jeg står lidt akavet i forhold til skålen, og dermed kan køre sådan fornuftigt rundt. Men det kræver kun, at man kører den ganske let rundt på kanten af skålen, så vil den stille og roligt vokse i lyd og tone. God fornøjelse med vores syngende skål.